La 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 la. La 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 la. En fritsvævende fugl er et gammelt kendt tema i den grønlandske lyrik. Enten når mennesket får en længsel efter fjerne egne eller søger et roligt sted, så er ønsket om at kunne flyve som en fugl nærliggende. Det er det, som Per Bertelsens sang Som en fugl handler om. Kommer der en tid med sorger og bekymringer, så opstår der et ønske om at finde vej til ro og fred. Samtidig erkender man, at et menneske ikke kan stå alene, men har behov for samhørighed med andre. Midt i flugten fra virkeligheden må man derfor aldrig tabe synet af det spor, som fører tilbage. Mens moderne passagerskibe og private lystbåde sejler havene tyndt, mindes grønlænderne den dag i dag de store kajakmænd. Der er skrevet en sang om en storfanger ved navn Martin Arsorg, den store Martin, som i kajak forserede en strækning på 600 km medbringende breve og pakker.
Det var ved vintertid, hvor vejret var uroligt, og hele vejen måtte han følge uden skærsruten. Han nåede sit mål, tog et lille hvil og drog så den samme vej tilbage. Undervejs blev det en nat et frygteligt uvejr, og der var ingen stjerner at se. Den ensomme kajakmand måtte sætte sin lid til strømmen og vindens retning. Da dagen gryede, opdagede Martin og Sork, at han var drevet for langt til havs. Men han kendte sit mål, og som den tapre og ukuelige storfanger han var, nåede han hjem i god behold. Der er tradition for, at man efter en glad aften med dans og morskab bryder ud i en godnatsang, og det gør man med den grønlandske version af Natten er så stille. Oh.
Et af de budskaber, som nutidens unge lyrikere fremhæver i deres sange, er budskabet om fred. Velvidende, at vort land ikke længere er isoleret fra omverdenen. Når Joakka Lybert under sine turnéer synger en af sine kendte sange, sangen om freden, så understreger han endnu en gang, at enhver form for vold og tvang er skadelig for mennesket. Han siger direkte, at ethvert samfund har ret og vilje til at klare sig selv. Han har tiltro til, at også grønlænderne kan og vil det samme. Nagu somna nakapara Ørtrysynom mut angertungama Nagu somna nakapara Uranina kapara Uranina kapara Ørtrysynom mut angertungama Uranina kapara Atum bumbina kapara Atum bumbina kapara Ørtrysynom mut angertungama Atum bumbina kapara So soon you'll not come back. So Si meine Wanne nackt war. Nach ich sie meine Wanne nackt war. La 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 la
isä? Sinä mä et ottaa pappisit sijaan, että? Että se mahtu minkä sun sisällä. Jättimä, affiner, affiner, mahtu, affiner, minkä sun. Kuningin luo, kuliukku, kuliukku. Mä en näkä tuu sappu. Sielu on lasu, niin onko nyt tuolla lasu näviö? Isimmi, sielu on lasu, niin? Siu, kii onko nyt tuolla sinne vaan? Etu sappu? Sielu on lasu, niin nuri ja piluttu. Iga lalu on kun. Den grønlandske natur er et emne, som enhver lyriker helhjertet tager til sig og skriver et digt om. På et tidspunkt, hvor Hans Lynges billedkunst begyndte at vække opsigt, skrev han en sang, som vakte så stor begejstring, at den kom med i buketten af uforglemmelige sange. Den hedder Himmelens opgående sol, en lyrisk beskrivelse af menneskets forhold til naturen og hvad naturen gør for, at to elskende kan få glæde af hinanden og deres kærlighed. Et sagn fortæller om en storfanger fra Aluk, en boplads i Østgrønland. Han kunne aldrig drømme om at forlade sit elskede fødeland, mens hans søn havde en længsel for at opleve andre jagtmarker, han havde hørt så meget om. Endelig tog familien afsted,
men den gamle mand længtes hele tiden efter Aluk. Måneder efter kom familien hjem igen, og den første morgen efter hjemkomsten vågnede familien ved, at den gamle fanger sad uden for teltet og udstødte hjerteskærende suk. Derefter blev der stille. Sønnen kiggede ud gennem teltåbningen og så solen stige op af havet og forvandlede sceneriet til en verden fuld af gyldne farver. Der så han sin far ligge udstrakt på jorden. Gensynet af sit elskede fødeland var for meget for den gamle mand, og det fik hans hjerte til at briste. Nu var det sønnens tur til at føre slægten videre. Det inspirerede digteren af Kulønge, og i sin sang appellerer han til ungdommen. Unge menneske, vi er utålmodige. Vær beredt, gør dig stærk og vær dygtig. La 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 la.